Godt. Næste øvelse laver vi sådan bare lige 10 meter længere fremme, og den hedder beslutningslinjen. Yes, denne vej. Beslutningslinjen er en øvelse, som går ud på, at I nu står derovre, og lige om lidt så stiller jeg et spørgsmål til jer, og I vil sikkert have forskellige holdninger til det, men tanken er, at I løbet af den her øvelse bliver enige om noget. Lige princippet i beslutningslinjen er, at når man står på denne her side, så har du ikke truffet din beslutning endnu. Der er ikke enighed endnu. Og til at starte med er det jo bare enighed med dig selv. Men lige om lidt er det enighed med andre. Det øjeblik, du træder over her, så har du besluttet dig. Så her vil der være diskussioner, tanker, debat. Hver gang man går over på denne her side, så er man afklaret. Vi er blevet enige. Det er bare sådan, det skal være. Og hvis du nu lige sådan tænker fra nu af frem til 4:30, hvad synes du så er noget af det vigtigste, vi skal fokusere på? Og nu er det bare eksempler for at illustrere, hvordan den her fungerer. Peter, hvis du træder over her. Peter træder over, og vi leger, at du træder over, fordi du synes, vi har øvelser nok. Vi skal lære hinanden bedre at kende. Så træder Rikke over. Rikke træder over, og det kan være, at Rikke hun træder over, og du tænker, vi skal simpelthen bare have speed lige tempoet op med øvelserne. Fordi alle de der refleksioner, dem kan vi sagtens selv tage. Så de er jo ikke nødvendigvis enige. Men de står derovre begge to, I kommer her tilbage. Og nu står Peter jo der og siger en ting, og Rikke står og siger en anden ting. Og de to bliver enige om, hvilken en af delene går de videre med. Vi leger lige Rikke for ret, så går de tilbage. Så nu står der 2, så du har altså parkeret det nu, skal du lige huske, ikke? Og står egentlig bare og venter på, at der er nogle andre, der kommer over, og på den måde så vokser den hele tiden. Vi holder her, og det gør vi, fordi beslutningslinjen lægger jo op til, at så skal man være rigtig færdig, så alle skal stå over på den side osv. Men det er jo bare fordi, vi har sådan en eller anden tanke på forhånd om, at der skal der være et resultat med 2 streger under. Lige omkring beslutningslinjen. Den er jo super enkel på den måde, at det der med at vandre frem og tilbage. Men der sker også nogle gange det, at en gruppe, lad os bare sige en gruppe på 12 personer har stået herovre, de fornemmer, at vi er faktisk enige om det her. Så de går over, og når de kommer derover, så finder de ud af, at der var 2-3 stykker, der stadigvæk står her. For de er faktisk ikke helt enige. Det øjeblik, og det er derfor, det hedder Moving Bodies, Moving Minds. Det øjeblik, jeg går over her, så indikerer jeg jo uden ord, nonverbalt, at ja, det er jeg enig i. Men når jeg står her, så er det et argument i sig selv. Og det gode det er, at det er dem, der kommer tilbage her. Det er de hurtige beslutninger, som træder tilbage og siger, okay, vi var lige lidt for hurtige. Lad os lige finde ud af, hvad er det, vi ikke har fået talt om, siden du ikke kan gå med eller ej. Rekorden, hvis vi nu måler i den faktor, der hedder tid og antal. Rekorden er, at vi har haft en stor virksomhed, hvor det var 108, og vi skulle have en dag sammen. Og så fik de et spørgsmål om, hvad er noget af det vigtigste på sådan en dag for jer? Og så havde vi et reb på 100 meter, eller sådan noget. For eksempel bare et reb bundet efter hinanden. Og et langt fortov, det var inde i København. Og det tog dem, jeg tror det tog dem 11 minutter for 108 personer at gå sådan her frem og tilbage. Så stoppede vi dem, da der var cirka 8 sådan store grupper tilbage. Og de var jo helt, altså det var mindblowing, at alle havde været med i beslutningerne. Alle havde været med i processen, og nu havde vi 108, eller hvor meget det nu var, havde besluttet 8 ting, som var sådan fikspunkter for resten af dagen. Og det gjorde jo, at alle konsulenterne for resten af dagen havde nogle gratis ting, de kunne spørge ind til. Fordi det var jo det, vi startede dagen på. Så ændrede det sig selvfølgelig i løbet af dagen. Men det er i hvert fald en rigtig god måde at gøre det på.